9 eller sådan noget. Go shoot! Hvor er det klamt det der. Jeg holder vejret, man nu. Buan, gurker. G, man. Game is a 12-year-old girl. He needs his bedtime. Så er der trold. Så trold. Medic, jeg boner gulvet. I'm boning girls right now, yo. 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 Start a bone. Nå. Vi er sikre på at komme til 15. season. Ja, det burde jeg i hvert fald gerne være. Ja, Jeg synes bare, vi starter med div 6, og så knipper vi bare. Det ville være lidt gay, hvis vi tabte. Så fistfucker vi bare alle sammen div 6, og så kører vi. Så er der fuld kort til banden, man. Den grå plads. Nej, hvor er det klamt, man. Gurker. Nej, hvor er det klamt, man. BG, too easy, man, too easy. Nej, hvor er det klamt, man.